Vi skal til at overraske. Første eks. Det bliver mega fedt. Am I right? Ja, det bliver mega fedt. Vi har en secret cam. Oh my god. Hej, er det jeg fra første eks? Ja. Sådan. Er I fucking glade? Så glad som man nu kan være. Så er I klar med jeres sang? Ja. Hvad hedder jeres sang? Hypo holder ikke. Det er jo, altså... Hypo, jeg synes, I skal tegne jeres sang nu. Har I godt sammenhold i jeres klasse? Jeg er jo X-klasse. Hvad står der her? Hypo holder ikke. Første X med Hypo holder ikke. Hypotesen holder ikke.